Down. Tilbage med noget lol. Jeg tror ikke det var 2 episoder, men ja. Så nu ser det mig herfra. Hvor jeg slap sidst. Jeg havde optaget det, men jeg kunne ikke finde videoen. Og jeg har fået aimshot. Så det er bare... Så jeg skal lige bruge aimshot nu her, men de har slået. Det kan jo gå 2 gange. Så kan jeg bruge den. Og aimshot det er det jeg har, der skader allermest, fordi det er så overpowered. Og så er det meget skader. Så nu er det pænt meget. Folk til at jeg er kun level 11. Jeg havde gear. Jeg burde måske have sendt noget, men jeg har vist ikke noget til Hunter. Så man kan ikke... Man bliver nødt til at stå stille med image shot. Så går den væk fra det der. Det der, når den loader hernede. Så, ja. Det er en for den færdig. Jeg har klaret den drage, som jeg tror faktisk jeg har set. Det er jo nogle episoder. Væk. Men hvad er det hedder? I burde helt sikkert gå ind på Trash Guide LP's kanal. Den hedder LP nu, fordi hvad det hedder, finde kunne lide sin YouTube-kontrakter. Eller sin sponsor hedder det vist. Kalder man det. På en ikke lide. Så der er den bare en ny kanal. Ja. Og jeg vil stadig gå og tjekke hans kanal ud, og Simlis kanal. Hvor de også tjekke ud. Sådan der. Så færdig med den. Se, jeg mister ingen liv. På et tidspunkt, så bliver jeg så fløjt på min. Tænk nogle ting der, den der, ja, tænk nogle den der. Tænk nogle ting. You have our favor, Pandaren. I have a friendly face. Nu skal vi redde den der figur. Ham der, han er så lidt nu, fordi han er ude at dø. Det betyder, der er en anden player, ikke? Dammit. Fuck dig. Lupo. Fordi man kan... Det er ligesom en dungeon, hvor man bare forsvinder det der. Nå, virkelig skal være klar til den kommer igen, så. I need a target. I need to target something first. Ja, det er den. I cannot cast it. Image shot, boom. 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 Jeg flyver ikke ind til ham. Det er skildpadden at target. Fantastisk. Det var mig, det der. Fuck ham. Image shot. Boom. Så det var lidt der for mig, man.
Jeg ved hvorfor skal jeg hen til ham? Nu må jeg have noget energy. Jeg kan lige gå herop. Sådan der. Yeah, pet, come on. Det er fucking lang tid, men den er ikke huske mig, hvad jeg kom med ham, så ej, men det er jo lidt nu. Fuck, jeg ser den aldrig. Fucking irriterende. Boom. Okay, først skal det hen. Fuck, jeg har ingen liv, man. Dør. Nu pet angreb. Fuck dammit. Pinligt. Pinligt. Er rigtig fint. Fuck, vi skal langt væk, mand. Eller vi er bare langt væk. Det er helt vildt. Og han har vist fået fuld livsskrimmingen. Det er fordi jeg glemmer altid at fjerne mig fra den her. Der skulle ingen til ham. Men jeg optager sådan en video, hvor min mor hele tiden kommer ind og forstyrret. Det var mega irriterende. Så nu er min mor hjemme, fordi det er weekend. Jeg får lykke. Nej, det er ikke. Yes, sir. Kommer vi sådan her. Så starter vi kraftigt ud. Pet. Og image shot. Boomhammer. Fuck, du skal dø. What the fuck, man? Jeg var væk fra den. Åh, så flytter man lidt. Okay. Fyr det image shot igen. Endelig. Og fik kun 24 XP. Det var ikke det værd. Altså. Nu var vi lige på vej op, hvor man skulle til i farvepag. Se, man skal op til i farvepag. Og så vil han eksplodere tårnet ud, og jeg lægger altid videoer, så ja, de der videoer der, de må vi skal lige leve med, fordi og nu når jeg optager, så jeg skal også lidt lort, tror jeg. Come on, altså. Træer rundt. Jeg pakker træer. Som det er klokken 5 eller sådan noget. Ups. Jeg glemte den der. Vent lidt. Det må jeg virkelig skal gøre. 9 minutter, okay. Fantastisk. Så er det lige sådan 6 minutter tilbage i videoen. Det skal være den i. Skriv lige fjenden. What? Nu går videoen lidt derfor. Sådan der. Sådan der. Ja da. Fuck, det larmer meget ved mig. Måske kunne jeg høre det dobbelt.
Åh, fuck, det var højt der. Puha, det var højt. Det er beklageligt, hvis jeg kunne høre dobbelt der. Min mic, den opfanger meget lyd, faktisk. He's dying. Hun siger noget med, at han dør ikke der. He's dying. He is dying. Se. His wounds can be healed. I hope you can forgive yourself for what you have done to him. No. The greatest virtue is the will to act. Nu skal jeg protect the healers. Stand by your side, friend. This battle is not yours alone. That is still time. Kom nu, jeg kan snakke om det hurtigt og sådan der. Det står nu alt det. Wow. Okay, så er den her også. Hårdt roligt. Fuck, det er kun hårdt indtil videre. Jeg er redd. Skal vi vælge dem? Eller skal vi ikke? Det tror jeg, at hele denne video den går med. Jeg kan lige skrive i beskrivelsen. Fordi der er nogen, der ser dem, det ved jeg i videoen. Der er nogen, der ser dem, fordi sidst var der 4, og det... Så kan man så godt lige skrive. Ja, okay. Kan man ikke bare gå hen og snakke med? Okay, det kan man ikke bare. If we lose the healers, Shen Zin Su dies, and all of us with him. Keep them safe. Okay. Nu må jeg hoppe ned i hans blod. What the fuck? Okay. Så det er simpelthen mest lever, okay, det gør jeg ikke. Så behøver man ikke. Og fjerne en af dem. Jo, 4 power. Iron bow. Bro. Fuck no aim shot. Nu dør han, se, det er plunk død. Dammit. Snak med ham. Og det er ikke engang en, jeg skal snakke med. Det er også bare typisk. Den dernede, jeg skal redde. Sådan der. Er du glad med, hva'? Jeg vil så selv påkomme. Ja, nej. En der får hjælp, og en der skal snakkes til. Hjælp lige ham her først. Han har brug for det. Se, aim shot, boom. I need to target something first. Yeah. There are healers under some of the wreckage. Okay, der. Jeg har kun en healer. Aktiv. Nå, de kan godt dø, de healers der, okay. Det er altid godt at vide. Nå, det må ikke komme ind.
Ja, eller... Jeg glæder mig til, at vi skal have sådan en kæmpe skildpadde og ride på. Jeg er helt selv lortet præst. Og den hænger fast og har på spring. Sådan det. Vi har healer Shinsu. Er det ikke et Tame Beast? Og så skal vi bare... Nej, jeg ved ikke det smæste på. Fuck, jeg kan putte det der varme, mand. Nå, endnu en video. Det går igen, ja. Ja. Hvor dejligt. Hvor dejligt det var. Nu er det godt igen. I bear your presence only as a kindness to our new Jeg skal helt ally. tilbage. Do not push me. Dertil. Du fucking bare op. Nå. Er det ikke nu, man skal gøre det der? Strength and honor. You are welcome among us, Ja, Spindle. okay, så skal vi helt tilbage for nu. Så er begge dem dyb. Jeg gider overgå ikke at kæmpe vejen derhen. Nå, jeg burde faktisk slukke nu. Så. Ses. Der.